Dem, der har været gode til at poste indhold på LinkedIn, og du gerne vil bruge det igen, så har jeg et rigtig godt værktøj til dig, der nemt og hurtigt gør, at du kan finde det gamle indhold frem. Det som du gør, det er, at du henter et Chrome extension, der hedder Cleo. Det ser sådan her ud, og det er gratis. Søger bare på Google, og så kommer der et link til det. Hvis du for eksempel, at jeg vil tage et opslag, som jeg har lavet tidligere, og finde det frem, så gør jeg helt simpelt det, at jeg går ind på min profil her. Så trykker jeg på Cleo, og så lister Cleo alle mine opslag op. Nu er det 2 måneder siden, jeg lige opdateret her. Jeg kan lige prøve at lave en hurtig-opdatering, så vi kan få de seneste med her. Og det der så sker, det er, at Cleo de finder frem til alle mine tidligere opslag, som jeg har lavet på LinkedIn. Og det jeg så har mulighed for, det er at tage de her opslag og for eksempel poste dem igen, tage dem, justere dem og så videre og bruge dem til et nyt opslag. Så her der har vi alle knap 600 opslag. De er sorteret efter, hvad der har fået flest likes, og der er en tidspunkt, der hedder livstid her. Og så kan man egentlig bare gå dem nedad og kigge på det. Man kan også sortere det efter, hvad for et opslag, der får flest kommentarer, de nyeste opslag, de ældste opslag, og hvad der har fået flest repost osv. Man kan også søge på opslaget, så hvis nu man ved, at det for eksempel skal handle om ChatGPT, jamen så er der et opslag her, som indeholder netop sådan en søgeforspørgsel, så jeg bare kan gå ind og tage. Og lad os så sige, at det er det her opslag, jeg gerne vil gå ind og tage, så jeg kan gå ind og se på opslaget. Jeg kan finde et direkte link til opslaget, eller jeg kan rent faktisk bare kopiere opslaget, sådan at jeg kan bruge det i sin tekstform fremadrettet. Så hvis nu vi bare siger, at jeg går ind og kopierer teksten her, så kan jeg egentlig bare gå tilbage til at starte et indlæg. Og så kan jeg sætte teksten ind her. Bum, så har jeg faktisk originalteksten klar til at blive offentliggjort. Her kan jeg så vælge at sætte det samme billede på. Jeg kunne vælge et andet billede for at skabe noget variation osv. Men det tager meget, meget få minutter at gøre det her. Og der er jo mulighed for at planlægge lang tid fremadrettet. Så der er nogle stordriftsfordele ved at have været i gang. Jeg synes, det her værktøj det er super godt til det. Man kan også bruge det til LinkedIn-sider. Hvis man har noget gammelt indhold, man gerne vil pusse op der, jamen, så har man samme mulighed der. Forskellen er bare, at du går ind på den enkelte LinkedIn-side, og så går du ind og kopierer indholdet, som jeg lige har vist det her. Så jeg håber, det er et værktøj, du kan bruge. Jeg har i hvert fald utrolig meget glæde af det i min hverdag.